klar? Vi skal invadere. På hvad? Pick up. Der var. Ja. Lol. Ja, vi. Fuck dig! Det er nogle fucking tabere! Jeg havde ikke en skid! Fanden af... Ja, det tror jeg nemlig også. Altså, ja, det er kommet 120. Yes. Nice. Good deal. Åh, jeg elsker, at det snakker, det lyder så godt, når man skyder. Piu, bum. Okay, jeg kan ikke se ham her. Jeg kan høre ham. Der. Puja. Så slap vi endelig af med den forbandede idiot. De her, der er her i nærheden, de er gode. De har ikke lock på den, når vi har hovedet på den. Så er det fucking præcis, jeg får lock på. Nej! Hello, motherfuckers! Stop dem i din fucking røv! Oh, come on! Bitch! Jeg er ikke en særlig, så har det. Er det bare røven? Jeg vil godt prøve hjem nu. Jeg vil gerne hjem nu, så. Du tager fucking fejl! Jeg fik kill. Get fucking on, det der! Fuck, man. Hvor er det, så? Jeg nåede ikke engang at gøre noget. Kort proces. Selvfølgelig over, hva? Stopper selv op. Ja. De er nede i... Nej, de er... De er på vejen herovre. Ja. Fucking spoiler alert! Fuck dig! Det er nogle fucking tabere! De havde ikke en skid! Du igen. Damn. Shit! Det løb om det... Føj, føj! Lige her. Der. Noget lige på ham. det er smukt. Gang, gang. Jeg tror, det er direkte ned. Ram, jeg kan ramme ham. Jeg tror det er løgn. Men det er han kære ham her. Han er nærmest en slags voodoo-præt. Du kan også lave camshake. Hey. Godt, der var så bilyder det blå, så var det faktisk blå.